Frederik, langt om længe så fik du din debut for AGF. Det var nok ikke lige den måde, du havde håbet på, at den skulle være, men hvordan var det alligevel at komme ind? Ja, som du siger, så er det noget, jeg har ventet på et stykke tid, og selvfølgelig sindssygt dejligt at få den, og her på hjemmebane mod FCK med en masse fans på stadion, det er selvfølgelig super dejligt. Så er det bare resultatet, der selvfølgelig er træls i dag. Hvis man ser på dig som fodboldspiller, det er lang tid siden, du sidst har spillet fodbold. Hvordan var det at have græs under fødderne igen? Jamen, det var super dejligt at mærke det der er noget på spil igen. Det er lang tid siden, jeg har prøvet det med min skade, så det var dejligt at mærke det her på Sears Park også. Nu har du ikke spillet Superliga-fodbold, nu, og det var fra første division og så ind at spille Superliga nu her. Kunne du mærke forskel? Det er svært at sige. Det var en kamp, hvor vi skulle lægge pres på det sidste, hvor det blev lidt direkte spil og nogle andre bolde, nogle dueller, og prøve at slå den lidt i boks. Så det er svært at sige, hvordan det lige var dagen i dag, synes jeg. Man giver det blod på tanden i forhold til, at nu fik du minutter nu, og så det arbejde, der venter fremadrettet. Du er klar på mere? Ja, helt sikkert. Det var sindssygt fedt at mærke tilskuerne på lægterne, og bare det at spille på Sears Park. Det var en stor oplevelse, og noget, jeg gerne ville prøve mange flere gange i fremtiden. Så det var fedt.